Harder godt hoppet over af Svava. Og så en bold ind til Vangsgaard. Vangsgaard stadigvæk. Vangsgaard! 1-0 Danmark! Hvor er det godt angriberarbejde af Amalie Vangsgaard. Og hvor er det godt set i opspillet. Det er ikke vanvittige, men det er rigtig, rigtig velvalgte detaljer. Hurtigt, kynisk. Og så Vangsgaard, der bruger både sin fysik og sin afslutningsfærdighed. Andet landskampmål for Vangsgaard. Det første var under VM, det andet er i Nations League. Ja, jeg kan virkelig godt lide det her mål, som du selv siger. Det starter med den her dummy, som man kalder det, fra Svava, der lader bolden gå. Og så kan jeg godt lide afleveringen derude fra Harder. Det er nærmest den første berøring og en rigtig angribermål, som du selv siger. Lineker, jeg tænker, den er tabt her, men det er den ikke. Den går lige ind og skubber det til. Ikke nok til, at der er frispark. Velplaceret skud. Det er også det. Altså, Amalie Vangsgaard har ikke scoret særlig mange mål på det danske landshold. Det er ikke en situation, hvor hun er velkendt på det danske landshold, og alligevel sætter hun den ind. Det er ganske enkelt et fremragende mål. Og Jeglerts jubel for første gang på den danske bænk. Jeg er godt presset igen. Og så lige før Vangsgaard kan komme til. Vangsgaard! Vangsgaard stadigvæk! 2-0 Danmark! Så lykkedes presset. Amalie Vangsgaard, dobbeltmålscorer. Og tyskerne med nye fejl, som danskerne straffer prompte. Det har været gæsterne, der har domineret efter pausen. Men det er Danmark, der dominerer på måltavlen. 2-0. Nogle gange har du jo ret, Lineker, når vi snakker om de her ting. Altså, du sagde jo lige for et par minutter siden, de skal jo nok lave nogle fejl, tyskerne. Vi har jo set det i løbet af den her kamp. Og så går der et par minutter, og så laver de kæmpe fejl nede i forsvaret. Og heldigvis, vil jeg sige, så er det Amalie Vangsgaard, der får bolden, den selvtid, hun har. Og hun bevarer køligheden, selvom Merle Froms i første omgang får forhindret fejlen her. Stor fejl af Julia Gwynn, der også er presset af Svava. Prøv at se her. Svava fortsætter presset. Og så en dårlig aflevering fra Gwynn, og så en misforståelse. Og så får hun altså presset bolden forbi. Der er også lidt held med her. Ja, den der er heldig. Klar nok, men så er det jo så en nem inderside. Og 2-0 til Danmark. Ja, og så vil jeg også rose igen. Altså, det er rigtig angriberinstinkt, at hun tror, at der kommer en dårlig bold fra Gwynn, fordi havde hun ikke løbet i forvejen, Amalie Vangsgaard, havde hun ikke